Virksomheder må ikke give gaver til offentligt ansatte, fordi at reglerne om forbud mod at give gaver, det handler om at sikre en habilitet for de offentlige ansatte, som enten skal træffe afgørelser, give tilladelser til det offentlige, for eksempel en byggetilladelse, eller træffe en beslutning om, hvem skal man tildele en given kontrakt, for eksempel om levering af IT eller levering af mad til en offentlig institution eller lignende. Der er det vigtigt, at man er fri for uvedkommende hensyn, og derfor må man ikke forsøge at smøre de offentlige medarbejdere, som skal sidde og træffe den her beslutning, med gaver eller andre former for fordele. Bestikkelse eller en gave, som er ulovlig efter de her regler om forbud mod gaver til de offentlige, har faktisk mange former. Det kan både være en egentlig gave, hvor man kommer med noget med sløjfe om, men det kan også bare være en fordel, som er at kunne hjælpe en med at skaffe en lejlighed i et område, der er svært at få lejlighed i. Man betaler fuld pris, men man kommer foran køen. Det kan være en koncertbillet, det kan være en god middag, det kan være en oplevelse af en eller anden slags, som er helt unik og som vil være rigtig, rigtig dyr at få adgang til. Så man kigger på, det er noget, hvor man får en fordel, og så kigger man selvfølgelig også på værdien, og selvfølgelig, om den er egnet til at påvirke den pågældende medarbejder til at træffe en anden beslutning, end den, der er den rigtige i sådan helt objektiv forstand. Der er nogen, der prøver at lave nogle tommelfingerregler eller nogle generelle retningslinjer. Man må ikke give gave over 300 kroner. Men man er hele tiden nødt til at gå ind og lave en konkret vurdering af, om det her det er givet på en måde og i en anledning, som er egnet til at påvirke. Man kan godt tage en offentlig medarbejder med ud og spise en forretningsfrokost, hvis man er ved at afslutte et projekt, eller hvis man skal starte et projekt, men det skal være en beskeden frokost. Man kan også godt tage dem med til en koncert for at vise, at den her lyd er faktisk ikke et problem for naboerne. Igen, hvis det har et sagligt formål, hvis man kan forklare, hvorfor den her medarbejder skal være med ind og høre koncerten, undlader at tage ægtefællen med, fordi den ægtefællen har ikke noget at gøre i den her situation. Så på den måde kan man sige, at der kan være meget, der kan være sagligt, men du skal hele tiden kunne forklare, hvorfor er det, vi gør det. Der er også nogle gaver, som er helt okay, fordi det er en del af vores kultur. Det kan være lejlighedsgaver, jubilæer eller fødselsdage eller andre anledninger, hvor det er naturligt for os at komme, give en buket blomster, give en æske chokolade, give en bog eller noget andet. Men igen skal vi hele tiden kigge på, er det her en almindelig beskeden gave? Hvis vi kommer til et jubilæum med en gave, som er helt uhørt stor, så vil det stadigvæk kunne anses som bestikkelse, selvom det er i anledning af en 50-års fødselsdag. Hvis man bliver anklaget som bestikkelse, som virksomhed eller som enkeltpersoner, typisk vil det være de enkelte personer, der bliver anklaget og i værste fald straffet. Både de medarbejdere i den private virksomhed, som har udført bestikkelsen, stået for at give nogle gaver, som har været uhørt store. Eller det kan være den offentligt ansatte, som har taget imod bestikkelsen. Det er strafbart efter straffeloven, så det er fængsel, vi snakker om. Og derudover kan man sige, det har vi jo allerede set i pressen i flere sammenhænge over de seneste år. Det er rigtig, rigtig dyrt omdømmemæssigt at blive dømt eller blive anklaget for bestikkelse. Anklagen er jo sådan set slemt nok, når vi snakker om presse. Og derudover så kan man, hvis man bliver dømt, hvis man er endelig dømt for bestikkelse, så vil ens virksomhed faktisk blive udelukket fra at kunne levere til det offentlige, altså deltage i offentlige udbud, indtil man har lavet en renselse af sin virksomhed, altså skiftet ud i den øverste ledelse. Så det har ret hårde konsekvenser i det hele taget, men nok særligt omdømmemæssigt, for allerede det, du står på den sorte liste, kan være rigtig, rigtig omkostningsfyldt for en virksomhed. Udover at det selvfølgelig kan være rigtig slemt, at det bliver offentligt, hvis man har forsøgt at bestikke en offentligt ansat eller en institution som sådan, så kan det også være rigtig, rigtig dyrt for den enkelte relation i et godt samarbejde. Fordi når du prøver at forkæle en offentlig ansat med en oplevelse eller en gave, en middag, de ikke må tage imod, så sætter du den offentlige ansat i en rigtig, rigtig prekær situation, hvor de skal sige nej efter reglerne. De er forpligtet til at sige nej tak til at gå ind på den restaurant, som viser sig at være for eksklusiv i forhold til det, der ville være et rimeligt niveau for en opstartsmiddag på et projekt. Eller hvis de lige pludselig får en meget, meget stor gave til jul, vil de være forpligtet til at sende den tilbage. Det er rigtig, rigtig svært i vores kultur, for det der med at sige nej til gaver, det er vi faktisk virkelig, virkelig dårlige til. Så man sætter sin samarbejdspartner i en meget, meget svær situation, hvor jeg i hvert fald nogle gange har oplevet, at offentlige virksomheder simpelthen har sagt, vi fik den her, eller jeg sad lige pludselig på den her restaurant, uden at vide, hvad det egentlig var, jeg var blevet udsat for eller inviteret til. Så dem vil jeg ikke arbejde med mere, eller jeg har dem helt udstrakt arm. Vi anbefaler selvfølgelig rigtig meget, at virksomheder de gør, hvad de kan for at klæde deres medarbejdere på til møde de offentlige ansatte eller de offentlige virksomheder, de skal arbejde sammen med. Man bør lave vejledninger, hvor man ligesom beskriver, jamen arbejder du med offentlige kunder, så er der de rammer for, hvad du kan tilbyde, hvordan du kan holde en middag, hvordan du kan tage dem med ud og opleve noget af det, vi kan levere forskellige steder, så vi simpelthen sikrer, at vi er inden for rammerne for, hvad vi må gøre for det offentlige. Der er nogle virksomheder, som siger, vi gør ingenting, vi giver ingen gaver i nogen anledninger, for vi vil ikke risikere det, og vi melder meget åbent ud om det.
Der er også nogen, der sætter nogle rimelig firkantede rammer, og i øvrigt prøver at opfordre til at være konkret. Det er den enkelte virksomhed, der beslutter det. Det er ikke noget, man er forpligtet til, men det er altså en mulighed, man har. Og man kan sige, vælger man ikke at overholde de her interne retningslinjer, jamen så har man som virksomhed, som arbejdsgiver jo mulighed for at trække i de ansættelsesretlige greb, der er over for medarbejdere, som ikke udfylder retningslinjerne. Har man ikke nogen retningslinjer som virksomhed, jamen så er det jo de almindelige regler om forbud mod bestikkelse eller forbud mod at give gaver til det offentlige, som sætter rammen for, hvad man må og hvad man ikke må.